Jeg var inde i en forretning en dag, fordi jeg skulle have en nyt batteri til min mobiltelefon. Så kan jeg sige, man køber da ikke nye batterier til sin telefon, man køber en ny telefon. Og det har nok også været billigere, men jeg ved ikke. Jeg har sådan et personligt, lidt sentimentalt forhold til min telefon. Jeg synes, der er sagt så meget fint i en. Så jeg kan ikke bare sådan lige smide den væk, og den dækker mit behov. Altså, den kan det, den skal. Jeg kan snakke med folk i en. Og så har jeg fået dem til at skaffe sådan en batteri hjem, og det var inden for at hente. Og der stod der samtidig med en ung mand, der var ved at købe en ny Motorola-telefon. Sådan en lille en, der kunne folde sammen. Der var en lille bitte. En stor ung mand, vil jeg sige, det var. Og jeg kunne så, da jeg så nærmere på ham, så kendte jeg ham godt. Det var barberens tyknakke, Paul. En meget, meget stor, kraftig ung mand, der virkelig har brugt meget tid på det der, og diaboliske steroider og hele halløj. Hans ryg, den er så nærmest groet en lille smule op i nakken. Han kan heller ikke farme den ind til siden, de hænger herude. Men det er alligevel imponerende, han havde ærmeren skåret af helt heroppe ved, fordi han tatoverer hele vejen op, så er der ikke noget ved at have ærmer på det, så er det jo lige så godt at lade være. Så, og der har han et utrolig drabelig drage, der er tatoveret op af armen her. Den så jeg så der kigge på, men den virker bare knap så drabelig. Det var om vinteren det her, så den her gåsehud. Og drager med gåsehud, den bliver man ikke bange for, synes jeg ikke. Men han stod der med sådan en lille telefon, og så siger han synes, nu skal jeg så sige, det er ikke studenterhuden, der har trykket på, det ville være meget, meget forkert at sige. Ja, han stod der med telefonen, han synes, han skulle sige et eller andet, så siger han, kan vi brøre? Det er der nogen, der kan. Jeg ved ikke, hvorfor de skal kunne. Jeg sad faktisk over for en af mine gamle venner en dag, og fik kaffe afsted. Han er sådan lidt kraftig. Og så sagde jeg pludselig, jeg tror, din telefon ringer. Så hvorfor tror du det? Jeg kunne se hans dobbelthat, den gik sådan her. Så har han telefonen sådan her. Men hvad stod det her, om den kunne vi brømme? Det kunne jeg, så ville han godt købe den. Så købte han. Og så gik han ud, og jeg var med ud, og der begyndte han med det samme at trykke nummer på den. Så tænkte jeg, jeg jo lige høre, hvem man ringer til. Så jeg stillede mig op og kiggede ind i udstillingsvinduet. Så kunne jeg lige følge lidt med. Så ringede han til en, der hed Svend. Hej Svend, det er Poul. Ja, jeg står her på gaden og snakker. Og så blev det enige om, han skulle bare komme op. Jeg synes nogle gange, at det er fantastisk at tænke på det misforhold, der er imellem, altså hvor utrolig højt udviklet en teknik, det er, vi snakker om her, og så hvor utrolig noget lort, der nogle gange bliver sagt i. Det er helt fantastisk. Men jeg synes, Poul, han er god nok. Der er ikke noget der. Det er længe siden, han meldte sig ind i en klub, en motorcykelklub, der hedder De Helvedes Kale. Og så jeg en dag i BT, at nu havde De Helvedes Kale begået et rambuktyveri, stod der. Så kunne de da have stoppet der, ikke? Men nej, det skulle udpensles, hvad de havde hugget os. Og det var ikke fair. De har for eksempel hugget 500 Viagra-piller, stod der. Det har de ikke behøvet at skrive. Det kom ikke nogen ved, og jeg synes også, de må kunne forstå, hvor svært det er at gå ind på apotek sådan her. Og så, jeg skal gerne have en pakke Viagra-piller. Så man er nødt til at bruge den gode gamle til min fætter. Og den holder jo aldrig rigtigt. Men med i konceptet for De Helvedes Kale, det er også, at de skal også gå i spjæl en gang i brummen, og det gør de også. Og jeg tror, at vi er flere herinde, der ved, hvordan det er at være i brummen. Det er træls. Det kunne være sjovt at vide, hvor mange vi er, så nu skal ikke række hånden op endnu, men det kunne være interessant, fordi statistisk set, så må vi være nogle stykker. Men det pres, der er på danske brummer, der er jo ventelister og alt muligt, uden at Bertel Hård har haft noget med at gøre. Det er helt fantastisk. Og det er træls, fordi der er jo ikke noget med, at de lukker døren op og stikker hovedet ind om aftenen og siger, vil det passe dig, hvis vi slukker lyset nu? Så man har mulighed for at sige, jeg vil godt lige vente lidt, jeg er lige midt i en historie om fedt nu, jeg vil godt lige have færdig. Det er der ikke noget med, at de slukker bare lyset, så må man ligge i spænding til næste morgen. Så kan man ikke. Man ligger med store kugler rundt øjnene og stiger lige ud i mørke. Fordi man er ikke træt. Man er jo ikke, selvfølgelig har man arbejde, men det er jo ikke noget, der rykker os. Det der med at sortere halmstrå til julebuk og sådan. Så ligger man bare der og kigger ud i mørke, og det er jo ikke en endetag. Og det kan også være,
Det kan også være, at månen lige kører forbi og sender lidt lys ind af vinduet. Det sidder helt op under loftet. Og så kaster træmmeren skygge ind i på gulvet, og det kan være, at der bliver sådan en lille korslig ved siden af sengen. Det er sandelig festlig, skal jeg lov for. Jeg ligger der. Jeg ser for mig, at Paul han ligger der og bliver måske lidt småsentimental også. Kan der ikke lade være med at tænke på sit hjem, og kan ligefrem mærke det der lodden lag i ganen af morens marmorkage og sådan. Og han kan høre for sig det stykke finkultur, han er med fra sit hjem, en singleplade, som hans far købte, inden han blev gift, I ved den der. Junge, kom bald videre nach Haus. Junge, far nie videre hinaus. Den ligger han så og memorerer derinde. Det er noget ensomt noget, skal jeg da lige lov for. Og jeg har skrevet den her sang, fordi jeg synes, selvom de mange gange er nogle skiderikker, der sidder derinde, det er de, så er vi nødt til en gang imellem at vide, at en gang imellem, så er jeg synd for dem. Det er faktisk synd. Det er vi nødt til at tænke bare for vores egen skyld, om ikke andet.